Du får lov at vælge en af dem, for du har kun én psykolog til nu. Og det er det sidste, de får lov at bevidne i Comedy Zoo, det er, at du krænger hjertet ud. Du er også til psykolog, men hvorfor er lange til psykolog? Din tredje brystmål. Jeg tror, det er Kiro, men det er for sort. Den skal der have lov at blive, så han må ligesom finde sig overens med det. Ham den lange og hans tredje brystmål er kommet ind på sin lov og skal kringe hjertet ud. Værsgo, gentleman. Sæt dig ned. Tak, Comedy Zoo. Tag plads, min ven. Tak. Okay. Jamen altså. Hold kæft, jeg vil kalde den her aften fed. Og for en psykolog, det slutter en rettighed. Jeg har lige glemt, hvilket navn du hed. Men vi har et problem. Vil du ikke lige knappe ned? Jo, det kan jeg godt. Det her det bliver et forvirret nummer. Jeg føler, at min tredje nippel, den stiger på mig. Ja, så jeg forstår jeg på. Og den angst, den tager ny højt og bro. Jeg spytter en masse rim, men jeg har et angstproblem. Og det hjælper ikke med min Ritalin. Kan du ikke give mig en løsning? Det kunne være så fint. Du skal ikke være så bange for pickles. Men er det et problem, når du får stive nipples? Jeg ser mange programmer, men jeg er sikker på, at du vil være en mega god rammer. Det er åndssvagt, jeg flasher. Kan ikke finde brysteholder, der passer. Ingen spørgsmål på gerne, mand. Jo, vi fortsætter. Jo, herr psykolog, jeg føler, at du skal hjælpe mig og tykke på og bygge en bro. Fordi at lige siden jeg var lille, har jeg følt, at jeg var på piller og haft svært ved at sidde stille. Min kære sad, jeg havde ADHD, men det var ikke mit problem. Hun kunne ikke forstå det, men lad mig vise jer mit problem her på scenen. Jeg synes, at du er ordentlig fed, men vi fik hård besked. Du vil ikke have for meget nøgenhed. Men jeg kan forstå dit problem, og det er modigt, at du deler det med os her på scenen. Ja, jeg skylder til den med flow. Skriv din næste bog, at ham den lange tager hjem med det næste tog. Jeg er glad for, at I sidder derude og I hæpper på. Det er ikke et problem med nippelen, det er det, at den ligner Jeppe K. Vi viser ikke pickles. Vis den nu. Hashtag free the nipples. Så er det sejt dog en form for armebehov. Så er nok på det. Og vi sammen på tiden. Til Nanne Jul og til Signe Anna og selvfølgelig vores DJ Stilling. Ved hans sidste... i lige måde. Jeg ved ikke, hvem på ham lyder eddermame flink. Ved hans sidste gave. Fordi... jeg kan jo rigtig godt lide Melodi Grand Prix. Men jeg synes det måske er lidt langt. Yes. Altså man skal ligesom igennem alle tabernummerne også. Og klokken her set, den er 22.48. Den dag i morgen, det er kun torsdag i dag. Vi har ikke tid til så mange sange. Så derfor så vil jeg gerne give jer det omvendte Melodi Grand Prix. Så jeg skal have bare vindernummeret her til aften. Så jeg sender Comedy Zoo hjem med vindernummeret, ørehængeren, årets Melodi Grand Prix vinder. Og til det skal vi selvfølgelig bruge et bandnavn. Er der nogen derude, der sidder med det gode bandnavn? Der er en halv hånd der. Det er ikke Margarine. Det lyder fedt. Det er ikke Margarine. Okay, fedt. Og hvad er det? Det er ikke Margarines vindersang for 2024. Den hedder Smør. Mine damer og herrer. Jeg kan ikke påbjerge Jørgen Modig til byggeløs, men mine damer og herrer, tusind tak for Melodi Grand Prix 2024. Vi skal have vindersangen en sidste gang, så vi alle sammen kan komme hjem med noget god stemning. Giv en stor hånd til Det er ikke Margarine med årets vindernummer, Smør!
Tak til alle dem, der har stemt på os. Vi kender dem. Syng med. Det gik som smurt. Og det er ikke bakkeri. Og det er ikke bakkeri. Og det er ikke bakkeri. Hey, stop! Og det er ikke bakkeri. Du kan lægge dig til det. Og det er ikke margarin. Hvis jeg små bolle er halvtør, så skal I prøve talsmør. Hver morgen. Sådan er det. Min punchline, de er ikke fatte. Vi snakker fucking lort. Det her show gik som sort. Alt det går godt, så det kan man lige nu. Og vi har det dejligt. Det går tid, at du sender på du. Sådan er det bare lige. Og det er ikke bakkeri. Og det er ikke bakkeri. Og det er ikke margarin. Jeg er ikke nok til at summe og støtter. Jeg er så glad for det shit, de står bare her på sure og bøger. Hej, så finder på, den godt skønt det shit lige nu. Du kan godt snakke om for bakkeri, men der har du for bakkeri. Bare ved at sammenligne. Jeg elsker margarine. Jeg håber, at jeg skal bare vil grine, men jeg elsker ikke bare at være sammen med Signe. Hey, hey, hey. Noget sket at se, men jeg har det virkelig rart lige nu. For jeg har lige vundet Melodi Grand Prix, så jeg må høre jer alle sammen på klub. Fuck bakkeri! Og det er bakkeri! Okay. Tak for det, I kom. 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 Det gør jeg også, men jeg ønsker jer. Tak for det. Rigtig godt på dig selv. Vi hedder Debatten, og vi elsker at stemme på jer.